Action! Goddag igen, og velkommen til Monko TV. Jeg er John Olsen. Men jeg glemte simpelthen at lave en video til. Det er simpelthen, jeg vil takke alle sammen for at subscribe mig. Og jeg vil simpelthen opfordre jer til at give mig jeres stemme til Guldtuben 2018. Jeg har lavet rigtig mange videoer efterhånden, og jeg synes, jeg er et alternativ til alle de unge teenage-youtuber. Jeg så bor hjemme hos deres mor og far i deres dyre parcelhus og optager YouTube på deres barneværelse. Og viser, hvor fedt liv de har for deres forældres penge. Ja, jeg vil gerne være en alternativ til de kendte YouTubere i Danmark, som optager videoer på YouTube, og hvor fedt et liv de har for deres forældres penge, mens de bor hjemme gratis i det dyre parcelhus. Ja, Monko TV. John Olsen, vi er virkeligheden, vi lever i den virkelige verden. Vi har ingen penge, og vi bruger ikke vores forældres penge. Ja, for først, vi har slet ikke nogen forældre, de er også ved at være gamle, de dør snart, de er over 70 år. Ja, sådan går livet. Tiden går, og ens forældre dør også et eller andet gang. Så ja, men det er ikke alle, der har rige forældre, der bor hjemme i et parcelhus. Og kan bare forbruge løs af tøj og købe og dyre rejser og byture. Og skal ligge ud på YouTube og se hvor fedt meget jeg kan købe. Se hvor meget tøj jeg kan købe for mine YouTube penge. Og ja, men der er rigtig mange danske YouTubere, de er rigtig unge. Det er jo faktisk ikke andet end store børn. De er jo teenager, mange af dem. De er jo ikke engang 18 år, mange af dem. Jamen, jeg kender ikke så mange. Jeg følger en del og har set det på YouTube, selvfølgelig. Ja, men stem på mig på Guldtuben. Det er ikke en børnehave. Vi er også voksne, der laver rigtig tv for rigtige mennesker. Og giver mig et stemme på jeres YouTube, så jeg endelig kan få mig en pris. Og det bliver måske her i år, 2017. Jeg er i kategorien Danmarks ældste YouTuber. Jeg er i kategorien flest videoer uploadet i Danmark. Og jeg er i kategorien flest timer game video uploadet i Danmark. Jeg er i kategorien Danmarks mest aktive på Twitter. Så jeg fortjener en stemme snart og vinde. Så synes I, jeg skal vinde? Så giv mig en stemme i år, og lad mig få en pris. Ja, men stem på mig på Guldtuben 2018, og lad os de der børne, teenage, youtuber, lad os få dem ud, og få de voksne ind, så vi kan få noget voksenindhold på YouTube. Ja, det er jo fint nok, der er børn og teenager, der laver YouTube-videoer og sådan noget. Men der er også voksne mennesker, der skal se på det. Og der er ikke rigtig, man gider ikke rigtig som voksen at se et eller andet 16-17-årig Fisehans, eller hvad det nu hedder, Fute Lute, eller spørg Kasper, eller ja, jeg ved ikke, hvad det hedder alle sammen. Men der er en masse på YouTube, som spiller idiot på YouTube, og æder og går på McDonald's. De laver videoer, hvordan de går på McDonald's. Ja, fordi der er så mange, de ved, at der er så mange, der ser de der McDonald's. Se hvor meget. Lad os nu sammenligne McDonald's burger. I dag spiser jeg McDonald's. Og i dag vil jeg leve af McDonald's mad. Og jeg vil leve McDonald's mad hele uge. Er McDonald's mad sund? Nu tager vi på McDonald's. Og ja, men altså nogle videoer, den laver jeg ikke. I hvert fald ikke lige nu. McDonald's er fin mad, men alle ved, at der er jo junk food, McDonald's, og man kan købe så meget andet lækkert mad. Så det er kun mennesker, der ikke har så mange penge, der spiser på McDonald's.
Ja, men det var ikke lige for at være negativ over for de andre danske YouTuber. Men giv mig en stemme på Kultuben, så vi kan få en ordentlig, der vinder, ikke alle de der originaler på YouTube, der laver alt muligt mærkeligt tv. Så ja, men jeg nævner ikke nogen navn. Jeg kom til at nævne navnet, og beklager meget for jer, men det er jo, når man ser på det som 50-årig, hvordan de spiller på YouTube, så... Ja, men det er også derfor, jeg prøver. Jeg spiller ikke idiot. Det kan godt være, at jeg er en ærlig idiot, men jeg spiller ikke idiot på YouTube. Det kan godt være, at jeg er en stor idiot, men jeg gider ikke at spille idiot på YouTube. Og jeg sidder og æder på McDonald's eller en klam burger, bare for at få nogle masse visninger på YouTube. Så som sagt, det er for sjov skyld, jeg optager video på YouTube. Og jeg tjener ikke nogen penge på det, ja. Men en lang historie. Giv mig jeres stemme og Kultuben 2018. Og lad mig vinde den her gang her. Ja, god fredag weekend igen. Og godt.